gren, og der skulle være noget på. Tror jeg, der kunne komme æbler på den her, for eksempel? Ja. Nej. Der er nogen, der siger ja, og nogen, der siger nej. Hvorfor er der nogen, der... Du tror, der kan komme æbler på? Ja. Der er nogen, der siger, der ikke kan. Hvorfor ikke? Fordi det ligger ned i jorden. Fordi det ligger ned i jorden. Okay, så sætter den her ned i jorden, så kommer der æbler på. Tror I det? Nej, det skal være ned i en rigtig jord. Det er den Ja, okay. Ja, måske kunne de komme æbler på, at de kom ned i jorden, men den er væsen, den mangler et eller andet. Den der kan der komme æbler på. Der kan komme. I kan små lille tryk. Altså ved I hvad? Jeg har taget noget med her. Et æbletræ. Et æbletræ. Jesus han sagde om sig selv, han snakkede altid i billeder af Jesus, det kunne han godt lide. Og han sagde om sig selv, at han var et vintræ. Og vi er grenene. Men nu kender jeg ikke så meget til vintræer, så jeg tænker, det gør I nok heller ikke. I kender nok mere til æbletræ. Måske har I også et æbletræ i haven. Så jeg har taget et æbletræ med i dag. Og så må vi jo forestille os, at Jesus han er det her vintræ, han er stamme. Og på den her stamme, der sidder der en hel masse grene. Og det er altså os, der er alle de her små, store grene. Og grenene, de sidder jo fast på stammen. De kan slet ikke være til, uden at sidde fast på stammen og få næring fra stammen og væske og vand og alt muligt fra stammen. Og sådan har vi det jo også. Vi kan jo ikke undvære Jesus. Uden ham, så er vi heller ingenting. Vi sidder fast på Jesus. Vi hører til hos ham. Vi er knyttet til ham.